Hej, og velkommen til dagens personlige spørgsmål med Patrick Didriksen og Martin Knudsen. Ja. Vil du lægge ud, eller skal jeg lægge ud? Det skal jeg nok. Jeg har flest penge. Kæft, så lægger jeg ud. Dagens personlige spørgsmål lyder på, om vi har diet til en syg kanin, a.k.a. Ammet til en syg kanin fra vores egen patter. Stillet af en god veninde. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Nej, jeg har i hvert fald aldrig... Jeg ved ikke, om Patrick har... Åh, du ved, jeg plejer at gøre det sådan med kaniner gang imellem, du ved. Som rabbit style. Det er bare en god sexfilm. Ja. Men det var i hvert fald det, hun stiller os i dag med spørgsmålet, så jeg ved, om du er en anden opfanget det herovre. Det er bare en god sexfilm.